punkter burde man op til, at man skal klart nej. Specielt eftersom hele opsætningen af aftalen får på, at det er alt eller intet. Men hvis man havde valgt at føre forhandlingen på en åben kode, så er det slet ikke tænkt, at de positive ting, der trods alt er i, som jeg naturligvis ikke har berørt, kunne man. Det var nok for mig. Udover at der var flere talere, der havde langt større indsigt end jeg, er formodentlig også mere underholdende, så tænker jeg, at som Bente nævnte, og som vi dermed alle sammen nævnte, så hvis der er nogen, der har lyst til at komme op med en kort kommentar til, hvorfor I står her i dag, hvad I er trætte af ved aktier i det hele taget, de jeres besøg med, så står Lasse her. Tal med ham. Han sætter jer på en række af folk, der kommer op. Velkommen til Nice Aktier! Nej, ikke her kan de jagte. Jeg blev bedt om lige at nævne, at der bliver delt nogle flyers ud. Der er en QR-kode, hvad det så betyder. Så det er en, man kan scanne med sin telefon. Indtil stopaktier.nu, hvor man også kan lægge videre til underskriftsindsamling. Tag imod, gør noget. Og nu vil Clausen fra Prosa komme op og snakke til jer. Kvægbold bruger internettet 300%. Rigtig mange af vores medlemmer bruger internettet i arbejdstiden, og de bruger det også derhjemme. Og mange af vores medlemmer har ophavsrettigheder, som skal beskyttes mod misbrug gennem piratkopierung. Og dertil kommer, at de personer, der skal iværksætte filtrering på internettet, sandsynligvis er medlemmer hos os. Og Prosa vil sikre, at det, som IT-folkene skal udføre, er etisk forsvarligt. Og på det område rammer aktieaftalen også os. Aktier er en pakke, som skal sikre, at immaterielle rettigheder som ophavsret og patentret ikke bliver overtrådt. Det gode i aktier er, at reglerne virker over landegrænserne, så man ikke kan lave lovovertrædelse i et land og gemme sig i et andet. Det er fint nok, men vi har sådan set allerede internationale konventioner for ophavsret og så videre. Akta uddyber disse konventioner ved at fortælle, hvad der skal ske med en lovovertræder. Han skal betale rimelig erstatning, hans produkter konfiskeres, hans fabrik skal brændes. Det kan i første omgang se helt rimeligt ud, men spørgsmålet er, om vi er enige med amerikanerne om, hvad en rimelig erstatning er. Det læste, det afhænger af øjnene, der læser, og en aftale, der rammer så bredt som Akta, må ikke være for åben for fortolkning. Vi taler om en aftale, som skal redde store virksomheder med mange produkter og advokater, og som en aftale, som kan ramme en teenagerknægt, der lige troede, han skulle spille smart. En tekst skal altid fortolkes, og når vi taler om domstole og internet, så går det galt for tiden. Da teleselskabet Sonofon fik udlagt at lukke for The Pirate Bay, fulgte andre teleselskaber trop ganske uaffordret, for at sikre, at de ikke fik fingrene i klemme. Og så sent som i den her uge, når teleselskabet pålagt at skære for adgangen til Grooveshark, så valgte de at gøre det mere effektivt end retten pålagde den, for at undgå at blive trukket i retten igen senere. Den sag, den svarer til, at man trækker postvæsenet i retten, fordi deres postbud leverer pakker fra et eller andet bestemt firma. Man skyder på budbringeren, i stedet for ham, der har skrevet beskeden. Jeg tror altså ikke, at hovedretten helt vidste, hvad sagen handlede om. Disse eksempler viser, at udviklingen omkring internettet går hurtigere end vores samfund, den her tunge olietanker, kan nå at reagere. Derfor kommer politiet med krav til overvågning for at kunne følge med i aktiviteterne på internettet.
Og derfor kommer rettighedsindhaverne med deres krav om at tilpasse reglerne inden for deres område. Internettet kan som udgangspunkt alt trafik passere, og derfor dukker enkelte interesser op for at få varetaget deres områder. Vi kan jo ikke have, at terrorgrupper koordinerer angreb via internettet. Vi kan jo ikke have, at vores rettigheder krænkes blot ved et tryk på en knap. Nej, det kan vi jo ikke. Men der er brug for at stoppe op og formulere, hvad vi som borgere har et krav til internettet. Vi har brug for en digital grundlov, som sikrer vores grundlæggende rettigheder til internettet.